efter hvem vi synes, det skal være, ikke? Så, men traditionen foreskriver, at vi har nogle forskellige priser, vi skal ud med. Og den første, vi har, det er årets defensive spiller. Det er ikke mig, fordi han har kun spillet én kamp, så det gad vi simpelthen ikke have med. 16 taklinger. Fordi han er så vild. Ham her har godt nok ikke lavet 16 taklinger, men det han gør, det er, at han sørger for, at vores forfra kommer af banen. Uanset hvordan det ser ud. Så sørger han altid for, at vores forfra kommer af banen. På en fornuftig måde. Det gør, at vi kan få kaldt nogle mere risikable spil. Nogle, der giver mere gevinst for os. Ja, Markus, det er ret. Nej, det er på ingen måde løg. Og så uanset hvor vi sætter ham ind på defense, så er han altid i stand til at få tingene til at ske. Så det kan vel ikke komme som en stor overraskelse, men det er vores egen Ray Lewis. Mads Nielsen. I have a dream. Okay. Jeg har ikke fordi, jeg har faktisk forberedt lidt, så... Tak til jer, der har stemt på mig. Og tusind tak. De to. Og jeg synes, det er fedt, at... Ja, vi lukker med. Det er... Nej, det er fedt, at I synes, at jeg fortjener det her. Jeg synes, I alle sammen fortjener det. I er alle sammen venner i mit hjerte. Ja. Så nu er det alligevel at blive en lille smule klar. Det er bare sådan, politisk korrekt. Det bliver fedt. Så ødelægger mig for meget. jeg fik det var sådan bare papir. Nej, men det er grund til, at du aldrig får en. Vi har også en offensiv spiller i år. Og jeg har været sådan lidt i tvivl om, hvad jeg skulle skrive, fordi det er jo ikke en, der får de vilde stats. Det er jo ikke en, som... Det ser ikke ud af meget, det han gør inde på banen. Det eneste er fornuftige nærmest. Nej, ikke det eneste, men noget af det mest fornuftige, jeg vil skrive, det er, manden tager aldrig nogensinde et spil fri. Han bliver ved og ved og ved og ved. Og det synes jeg, det er den egenskab, vi skal til at have frem på vores hold. Vi skal simpelthen blive ved med at løbe, blive ved med at knokle, blive ved med at gribe bolden, blive ved med at blokere. Hele tiden, hele tiden, hele tiden. Det kan vi lære noget af fra ham her. Så vi skal have fat i vores allesammen store mand, Havia. Sådan er det jo, det er bare for det. Vi skal til årets rookie også. Der var til gengæld ikke rigtig noget at tvivl, hverken hos jer eller hos mig. Så det var meget heldigt, at stort set alle sammen har stemt på ham her. Der er til gengæld nogle stats, vi kan sige. Det er, han har både været inde på offense og på defense, og det er mest på defense, han har gjort sig bemærket. I de 5 kampe, jeg har været så heldig at have filmen fra, der har han 22 tacklinger, 1 sack, 1 pass defense, 1 forced fumble og 2 recoveries. Det vi så husker mest for, når vi ser filmene igennem, det var, at han blev brændt lidt på ydersiden. Det er så det. Så vores allesammen Ghetto Dooley. Det rammer med, du kan sådan noget nej. De muslimske brødre. Tak for den, der har stemt. Det er stort set alt. Det var stort set alt. Hvad så? Tak til jer. Vores kammerat, den vigtigste vel nok af dem alle sammen, synes jeg. Der var heller ikke en stor tvivl hos jer. Det var 84% af alle jer, der stemte. Med afstand. Så skal vi finde på et eller andet spændende at sige om ham?
Det gør vi. Hver gang der kommer en rookie op, så er han den første til at hilse på vedkommende til at få det til at føle sig hjemme. Han har spillet så længe i klubben, at uanset hvad, så er han i stand til at bakke jer op. Når jeg har lavet noget godt, kommer han med ros, og han har lavet noget skidt, så får han jer til at sige, okay, jeg kan godt gøre det bedre. I stedet for at rende rundt og sige, det var noget lort, jeg lavede der. Han får jer altid til at tænke på det næste play. Så der er ikke så meget andet at sige. 84? Ja, det kunne ikke være andre. Mads Nielsen. Tak. Jeg håber, at I også synes, at det var rigtigt, det Jens siger. Fordi jeg er enig. Tak. Alle sammen. Og det var sådan set mere eller mindre det korte af det lange af, hvad jeg havde og finde i år. Så er med captain, så jeg kommer først næste år, for I Nej, det er nu bare. Husk at stemme på mig. Det er sådan set, jeg er jo til næste kamp. Så Er der ikke års indvandrere eller noget? der er ikke nogen Maja, hvordan vil du tabe alligevel, jo? Så det var det korte af det lange. Så nyår. Skal vi ikke aftale, at i år det var en prøve, nu ved Danmark, hvad det er. Jo. Næste år så er vi fuldt. 100!